Jeg har valgt emnet grøn tankegang og omstilling, da jeg altid har interesseret mig for det, og det er et utroligt aktuelt emne lige nu. Mit mål med mit fremtidige arbejde er at hjælpe miljøet, forbedre eller forebygge klimaødelæggelse og generelt gøre verden til et grønnere sted. I den sammenhæng vil jeg i denne opgave gøre rede for, hvad henholdsvis Danmark og Singapore gør for at gøre verden grønnere og sammenligne de to. Mit uddannelsesvalg er geografi, og som det står nedenunder, så handler det om samspillet mellem miljø, klima, natur, kultur, mennesker og samfund. Du bliver simpelthen bedre til at forstå den her komplekse verden og de forskellige faktorer, der styrer den. Du bliver altså bedre til at hjælpe verden og dens beboere. Der er ikke specielt mange adgangskrav. Du skal bare have bestået din videregående gymnasielle uddannelse, og så skal du have bestået dansk på A-niveau, matematik på A-niveau og engelsk på B-niveau. En bachelor i geografi tager 3 år, en kandidat tager 2 år, og en Ph.D. tager oftest mellem 2-3 år. Det vil sige, at alt vil den fulde uddannelse tage 7-8 år. I Danmark kan du enten læse geografi på Københavns Universitet, Aalborg Universitet eller Roskilde Universitet. Der er mange fremtidige jobmuligheder, når du har læst geografi. Du kan både arbejde i det offentlige og private. I det offentlige f.eks. med miljø- og byplanlægning, i det private som konsulent eller med IT og rådgivning om større miljøprojekter i konsulentfirmaer. Du kan også undervise på gymnasier, du kan forske, og du kan arbejde med bistandshjælp i udlandet. Lønnen som geograf ligger på ca. 30.000 til 45.000 om måneden. Det kan dog variere meget alt efter om du er nyuddannet, hvor meget du arbejder og hvor lang din uddannelse har været. Danmarks Grønne Investeringsfond er en statsejet virksomhed, som blev etableret efter aftalen Et Grønnere Danmark fra 2014, og den blev sat i værk af den daværende regering. Den grønne fond fungerer lidt som en bank og skal låne penge ud til nye grønne initiativer fra enten offentlige eller private virksomheder. Pointen er altså, at der skal være en god balance mellem grøn omstilling og sund økonomi. Fonden har 5 milliarder kroner om året til rådighed fra staten, som så skal lånes ud. Fondens fokuspunkter er energibesparelser, vedvarende energi og ressourceeffektivitet. Fonden har indtil videre arbejdet med vind, vand og solenergi. Hvorfor har Danmark brug for en sådan virksomhed? Der mangler penge til at gennemføre gode projekter, grønne projekter. Den grønne fond bygger bro mellem egenkapital og lånekapital, og fylder dermed det sidste hul ud, så der kan blive penge nok til nye grønne projekter. Alt hvad den grønne fond gør, har en god effekt på miljøet. Danmarks Grønne Investeringsfond kobler økonomi og grøn omstilling. Kapitalen søger hen mod det største afkast, og i mange år har det største afkast ikke ligget i at investere grønt, men det ændrer sig nu, og på den måde går vi en positiv grøn fremtid i møde i Danmark. Hvis grøn omstilling og økonomisk forretning bliver koblet sammen på den rigtige måde, vil der ske noget. Altså hvis ikke grøn omstilling er god forretning for virksomhederne og forbrugerne, vil der jo ikke komme nogen grøn udvikling. Penge og grøn omstilling bliver nødt til at gå hånd i hånd, for ellers er det for dyrt for virksomhederne at omstille sig, og forbrugerne vil stadig købe det billigste. Hvis man evner at kombinere god forretning og grøn omstilling, så kan det her komme til at gå stærkt. Det kan virkelig sprede sig som ringe i vandet, og så begynder det at gøre en forskel, siger Michael Søllner, som er chef for Danmarks Grønne Investeringsfond. Jeg har interviewet chefen Michael Søllner om, hvordan en typisk hverdag her er. Han mener, at der ikke er en typisk hverdag, og det er det, der er ret charmerende ved at være her. Arbejdet er meget afvekslende, og de har mange varierede opgaver at gå i kast med. Danmarks Grønne Investeringsfond har siden sin begyndelse i august 2015 medfinansieret 2 projekter. Nye miljøvenlige tankskibe for Terntank Rederi AS og varmepumper for Best Green AS. Projektet med Terntank Rederi gik ud på at søsætte 4 nye tankskibe, der kan drives af flydende naturgas, som reducerer skibenes emission af skadelige stoffer med op til 90% i forhold til traditionelle fossile brændstoffer. Desuden er CO2-udledningen nedsat med 20%. MPA er en offentlig virksomhed, der har til opgave at forbedre og udvikle Singapores havne- og skibstrafik, da det er en stor og vigtig del af landet. Singapore er et nøglepunkt i forhold til skibstrafik, og samtidig er det et land i stor grøn udvikling, så kommunen har oprettet projektet Green Ship Program, der skal vende skibsindustrien og skibstrafikken i en positiv grøn retning. Under dette program er der blevet oprettet et grønt initiativ i år 2011 for at reducere shippings miljømæssige indflydelse og skabe grønnere og mere miljøvenlig shipping i Singapore. Resultatet blev, at i alt 247 skibe i udgangen af 2011 blev betegnet som såkaldte green ships,
der har reduceret udledningen af CO2 væsentligt. Jeg har prøvet at opridse lighederne mellem Danmark og Singapore ved at lave dette skema. Staten i Danmark kan sammenlignes med MPA i Singapore. Aftalen Et grønnere Danmark fra 2014 kan sammenlignes med aftalen The Green Ship Program fra 2011. Danmarks Grønne Investeringsfond kan sammenlignes med Maritime Singapore Green Initiative, og Terntak Rederis 4 nye miljøvenlige skibe kan sammenlignes med de 247 såkaldte Green Ships, og de har naturligvis begge reduceret udledning af drivhusgasser betydeligt. Min søsterskolerejse gik til Singapore, NUS High School. Det var en rigtig spændende og meget lærerig tur. Jeg prøvede at undersøge mulighederne for, hvordan man bliver geograf i Singapore, men jeg kom frem til, at jeg hellere vil undersøge mulighederne for, hvordan man bliver ingeniør, fordi det er meget mere normalt at være. Det er rigtig nemt at blive ingeniør i Singapore, for de har brug for rigtig mange af dem, og dermed bliver der også uddannet rigtig mange. Ingeniører i Singapore bliver betalt rigtig, rigtig godt, som I også kan se på mit slide her. Det kan sagtens være en mulighed at tage et semester eller 2 fra, mens man studerer på et dansk universitet, og så tage til Singapore og studere. Der skal bare være interesse fra begge lande for at gennemføre sådan et projekt. Singapore er generelt et meget grønt land, der går meget op i klima og miljø. På vores tur besøgte vi mange grønne parker og grønne seværdigheder, f.eks. den her Community Garden, hvor de gror deres egne afgrøder. Vi var også på Science Center, hvor vi blandt andet så disse ting. Du har sikkert hørt om de store klimaproblemer, verden står overfor lige nu. Kæmpe CO2-udslip, isen på polerne smelter, isbjørnene mister deres hjem, tørke, oversvømmelser, skovbrande, orkaner, snestorme. Så meget kaos, men hvad kan vi gøre ved alt denne ødelæggelse? I Danmark har vi et forslag. Det hedder Danmarks Grønne Investeringsfond. Fonden kombinerer sund økonomi og grøn omstilling og tager skridtet imod en grønnere fremtid. Og der, hvor jeg tror, at Danmarks Grønne Investeringsfond for alvor kan gøre en forskel, det er, at den kobler økonomi og grøn omstilling. Det er en god forretning. Jeg tror, du som forbruger, hvis du står og skal vælge mellem 2 produkter på et eller andet tidspunkt, det kunne være en bil eller nogle fødevarer, en rejse, hvad det kan være, og prisen stort set er det samme. Det ene, det er grønt, det er lavet bæredygtigt, det er det andet ikke. Hvad vil du så vælge? Det giver sig selv. Så hvis man evner at kombinere god forretning og grøn omstilling, så kan det her komme til at gå stærkt. Og i mange år har det været sådan, at det ikke har givet størst afkast at investere grønt. Men det ændrer sig nu. Og hvis du læser avisen, følger lidt med, vil du se, at pensionskasser, altså dem, der forvalter alle vores pensioner osv., de begynder at tale om, at de skal investere grønt, for det er faktisk der, de forventer det største afkast. Og når det sker, så begynder der at ske noget. Og det sidste, det er dig. Det er dig og dine venner og veninder, der skal stille krav til de produkter, I køber. Hvis I står nede i supermarkedet, og hver eneste gang kun tager det billigste, uden hensyntagen til, om det er økologi, om det er genanvendelige produkter, det er lavet af, hvis det er et eller andet consumer good, jamen så kommer omstillingen til at tage længere tid, fordi så vil industrien ikke føle sig forpligtet til at lave det om. Men den dag, I faktisk ikke går ud og køber en bil længere, men I er 3 veninder, der deler en bil, for eksempel, så begynder forandringen at ske. Den dag, du står og skal købe bil, og du vælger en hybridbil, der kører på el og benzin, frem for bare en helt traditionel billig benzinbil, så begynder tingene at forandre sig. Så det er også dig og mig. Jeg vidste naturligvis fra starten, at de klimaødelæggelser, kloden står overfor, er meget alvorlige, og at der må gøres noget for at forbedre dem snart. Efter at have arbejdet med denne opgave og have undersøgt Danmarks Grønne Investeringsfond og forskelle og ligheder mellem Singapore og Danmark, er jeg kommet frem til, at grøn tankegang og omstilling må gøres globalt,
ellers nytter det ikke noget. Vi må arbejde sammen, og alle må gøre sit, for at det kan lykkes. Med min valgte uddannelse, geografi, kan jeg også komme til at gøre en forskel for en grønnere verden.